Ikke noget, jeg kommer til at vise mig her i Danmark i hvert fald. Det kommer til at være 100% på Chelsea. Men længere, set længere frem mod i løbet, så håber jeg at komme i udbrud. Den rigtige dag, hvor udbrud får lov at køre hjem, og jeg kan få lov at køre om sejr. Det er mit personlige mål i turen. Og, altså, der er jo 21 timer, og, så jeg håber at være heldig at ramme den rigtige dag.